tredje del af denne her serie skal vi have flyttet Operation Masters rollerne fra vores Windows Server 2003 over på vores nye Windows Server 2008 domain controller. Og der er en række roller, der skal flyttes, og den første vi vil flytte, det er schema server rollen. Og for at få adgang til at flytte schema server rollen, så skal vi lige ud i en kommandoprompt og køre følgende kommando her. regsurf32 og så schemamanagement.dll. Og når vi har registreret den her DLL-fil, så kan vi så klikke på start og indtaste MMC. Og så får vi en tom konsol, og her vil vi gå ind og vælge File, Add Remove Snap-in og gå ind og finde Active Directory. Kan jeg lige udvide det lidt her. Schema. Og her klikker vi på Add og OK. Nu skal jeg så højre klikke på Active Directory Schema og vælge Change Active Directory Domain Controller og gå ned og vælge min 2008 Domain Controller. Klik på OK. OK igen. Højre klik på Active Directory Schema. Vælge Operations Master. Og vi kan se Current Schema Master Online 2003 DC, altså min Windows Server 2003 Domain Controller. Og nede i Target hernede, der står der nu 2008 DC.regionvest.dk, altså min Windows Server 2008. Og nu skal jeg så blot klikke på Change. Og nu bliver jeg så spurgt, om jeg er sikker på at ændre Operation Masters her, og det er jeg, så jeg klikker på Yes og OK. Og nu er Schema Master så min Windows Server 2008. Jeg klikker på Close og lukker min management konsol her og klikker bare nej til at gemme. Nu skal vi så have flyttet domæne navngivningsserver rollen fra vores Windows Server 2003 over vores Windows Server 2008 domain controller. Og der skal vi igen ned i start, og så skal vi have fundet administrative tools og ind og finde Active Directory Domains and Trusts. Og vi kan så se, der står Active Directory Domains and Trusts 2003 dc.regionvest.dk. Så jeg skal lige have højre klikket på Active Directory Domains and Trusts her og vælge Change Active Directory Domain Controller. Og der går jeg så ned og vælger min Windows 2008 Domain Controller. Klikker på OK. Og nu kan jeg så igen højre klikke på Active Directory Domains and Trusts og vælge Operations Master. Og vi kan se Naming Operation Master, det er pt. Min 2003 domain controller. Og nede i Target, der står der så 2008 domain controller. Og det er så fordi, det er navnet på min Windows Server 2008, den hedder 2008 DC. Og der skal jeg så bare klikke på Change og bekræfte med Yes og OK. Og nu er min Windows Server 2008 så Domain Naming Server. Jeg klikker på Close og lukker Active Directory Domains and Trusts. De resterende 3 roller, vi mangler at flytte, kan alle sammen flyttes inde fra Active Directory Users and Computers. Så vi klikker lige på Start og finder Administrative Tools og går ind og klikker på Active Directory Users and Computers. Og igen, hvis vi holder musen over Active Directory Users and Computers, kan vi se, at der står nu til 2008 DC. Så her behøver vi ikke at højre klikke og vælge Change Domain Controller, fordi den står allerede på min 2008 Domain Controller. Så jeg kan bare højre klikke her og vælge All Tasks, Operation Masters. Og vi kan se, at vi har så 3 faner her, RID, PDC og infrastruktur. Og det er de 3 roller, der skal flyttes fra vores Windows Server 2003 over på vores Windows Server 2008. Så under fanen RID står der i øjeblikket Operation Master 2003 DC, altså min Windows Server 2003. Og nede i Target, der står 2008 DC, altså min Windows Server 2008. Så jeg skal bare klikke på Change her, og klikke på Yes og OK. Klik mig ind på fanen PDC, og ikke lige tjekke, at der står 2003 DC her, altså min Windows Server 2003,
og dernede i target står navnet på min Windows Server 2008. Klikker på Change, Yes, OK. Vi kan så se, nu står der så Operations Master 2008 DC. Så klikker vi på Infrastructure, og igen, her står der 2003 DC, altså navnet på min Windows Server 2003 er PT Infrastructure Operations Master, og den rolle skal nu overføres til min 2008 domain controller. Så jeg klikker på Change igen, Yes, OK. Så kan jeg klikke på Close og lukke Active Directory Users and Computers. Nu er jeg så over på min Windows Server 2003 domain controller, og her vil vi lige klikke på Start og vælge Run og indtaste REPLMON. Nu har vi så fået åbnet Active Directory Replication Monitor, og vi vil egentlig bare lige kontrollere, at de her FSMO-roller nu også er blevet overført korrekt. Så jeg højreklikker lige på Monitored Servers her og vælger Add Monitored Server. Og vælger Search the Directory for the server to add. Klikker på Next. Og går ind i Default Site Name, og jeg vælger bare min 2003 Domain Controller og klikker på Finish. Og så højreklikker jeg så her på min 2003 Domain Controller, altså den server, der hedder 2003 DC, eller hvad I nu har kaldt jeres. Højreklikker på den og vælger Properties. Og her har vi en fane, der hedder FSMO Roles, og der kan vi klikke os ind på. Og der kan vi så se, hvilken server, der står for skemaet, og hvilken server, der er PDC-emulator, hvilken server, der er RIT, og Infrastructure og Domain Tree Options, eller Domain Naming server. Og vi kan se, for alle de her roller, der er det vores 2008 Domain Controller, der har denne rolle. Så nu har vi altså fået flyttet de 5 Operation Masters roller over på vores Windows 2008 server. Tak for nu.